Velkommen til vores projekt Cleo, som laver en serie Velkommen i børnenes verden. Bøger skrevet af en forfatter, og heldigvis har vi fået en forfatter inde i studiet. Velkommen. Kan du præsentere dig selv? Det kan jeg godt. Jeg hedder Morten Leth Jacobsen, og jeg er forfatter til de bøger, som man kan se her på væggen, og så nogle af dem, som ligger her på bordet. Så jeg har skrevet 8 bøger. Vi vil gerne stille dig nogle spørgsmål. Det første spørgsmål. Hvorfor blev du forfatter? Det er et godt spørgsmål. Jeg tror, de fleste af dem, som jeg kender, som bliver forfatter, de gør det, fordi de godt kan lide at læse, for de er helt små, og de kan godt lide at få historier fortalt. Og så har de måske også en ret livlig fantasi. Og så kommer der også et tidspunkt, tænker jeg, for hvis man læser mange bøger, så får man måske lyst til at prøve selv. Og nogle gange tænker man, at hvis man læser et eller andet, som måske er ikke så godt, så tænker man, det kunne jeg også have gjort det der. Ja. Og til at starte med, synes jeg jo, at det var en stor ting at få lov til at skrive bøger, og troede ikke, jeg kunne, men så fandt jeg ud af, at det kunne jeg godt. Mange år har du været forfatter? Jamen, det er mange år egentlig. Jeg skrev min første bog, da jeg var 6 år. Men det var bare sådan en tegneserie, jeg lavede for sjov. Jeg har den stadigvæk. Og så skrev jeg også meget, sådan, mens jeg bare gik i skole og sådan, skrev for sjov. Og så begyndte jeg først sådan for alvor, da jeg var blevet 30 år. Så jeg var sådan en halv gammel, da jeg gik i gang. Og så nu har jeg så, det er så 12 år siden, jeg fik udgivet min første bog. Hvor får du egentlig inspiration fra? Det kan man få mange steder. Det kan være, at hvis man skal ud og køre med bus, og der sidder nogen og snakker foran en, og så kommer man til at høre, hvad det er, de sidder og snakker om, og så tænker man, kan vide, hvad det er. Hvad er det for noget? Hvad handler det om? Og så kan man godt nogle gange, hvis man har lidt meget fantasi, så begynder at tænke, hvad er det så for, kunne man lave en historie ud af det, de sad og sagde? Det er jo ikke, fordi jeg sidder og smuglytter til folk. Det er jo ikke på den måde. Det er mere, at man oplever nogle ting og samler nogle ting op. Og så får man en idé. Måske får man en skør idé, og måske får man en rigtig god idé. Og så sætter man sig ned og prøver at se, om man kan lave det til en historie. Er det svært overhovedet at være en forfatter? Ja, det kan det godt være. Det er svært, det tager lang tid at skrive en bog for det første. Og man skal være meget stædig, man skal virkelig ville det rigtig, rigtig gerne. Fordi det kan godt tage 2 år at skrive en bog. Eller mere, hvis man bruger rigtig lang tid på det. Så man skal virkelig tro på, at man kan blive ved. Og så, når man så har fået en bog ud, så skal man jo også sørge for, at der er nogen, der har lyst til at læse den. Havde du nogen opbakning, da du startede med at skrive bøger? Ja, det havde jeg rigtig meget. Rigtig, rigtig meget. Jeg har jo gift med en sød kone, og hun er rigtig dygtig til at sige, at jeg godt må bruge tid på at sidde og skrive, i stedet for at vaske tøj eller slå græs. Og det er sådan nogle ting, sådan nogle små ting er vigtige. Så man er nødt til at have meget opbakning. Og hvis man starter, mens man for eksempel går i skole, det er der jo nogen, der gør, så er det vigtigt, at man har nogen, man kan dele det med. Nogen, man kan snakke med om det, og det kan være venner eller veninder, og det kan også være en lærer eller nogle andre voksne. Så det er vigtigt. Hvilken bog kan du allerbedst lide ud af alle dem, du udgav herinde? Det er svært. Det er ligesom, jeg tror, hvis du spurgte dine forældre, hvad for eller at dig og dine søskende, de bedst kunne lide, så ville de nok også sige, det ved vi sammen ikke. Jeg kan lide dem alle sammen på hver sin måde. Den allerførste, jeg skrev, den er jeg selvfølgelig helt særligt glad for på en helt særlig måde. Men hver gang jeg skriver en ny bog, så synes jeg jo, den er den bedste. Hvor mange bøger har du egentlig udgivet? Altså? Jeg har faktisk udgivet 8 bøger på forskellige forlag. Og den sidste, det er den, vi ser på væggen her med Rabia Asad Ahmad, som kom sidste år. Og det er en lidt anderledes bog, fordi det er ikke en, jeg har fundet på. Det er hans historie, jeg fortæller. Det er historien om ham. At være forfatter, er det et hobby for dig, eller er det et helt arbejde for dig? Det er faktisk et rigtig godt spørgsmål, fordi det er jo ikke noget, det er jo ikke noget, jeg lever af. Altså, der er mange danske forfattere, der ikke har det som deres hele fuldtidsjob. Fordi det er meget svært. Det er meget svært at tjene penge på at skrive bøger i Danmark. Så jeg har et job ved siden af. Og en gang imellem, så holder jeg fri fra det job for at koncentrere mig om at skrive. Men jeg synes, det er mere end en hobby.
Altså en hobby, det er sådan noget, man kan godt lægge det fra sig og lade være i et stykke tid, ikke også? Man kan godt holde op med at gå til fodbold i et halvt år, hvis man ikke lige synes, det er skide sjovt den uge. Men for mig er det mere en hobby. Det er også det er noget, jeg er meget passioneret om. Altså, var din drøm altid at være forfatter, altså, da du var lille, eller havde du også en anden drøm? Jeg havde mange. Jeg havde mange drømme, da jeg var lille. Så det skiftede jo hele tiden med, hvad jeg så gerne ville være. Så ville jeg være håndboldspiller, og så ville jeg være det ene og det andet. Der var mange ting, jeg gerne ville være. Så ville jeg være pilot, og så fandt jeg ud af, at jeg havde dårlige øjne, og så kunne jeg ikke blive pilot, og så måtte jeg jo finde på noget andet. Altså, jeg har jo ikke hele tiden, fra jeg var lille, tænkt, at jeg skulle være forfatter. Jeg har altid tænkt, at jeg skulle noget andet. Så nogle gange er det noget, fordi man gør det, fordi man ikke kan lade være. Er det svært at finde på eller skrive selve bøgerne? Ja, det kan det godt være. Man kan godt nogle gange sidde og skrive rigtig, rigtig meget, og skrive en historie, som man synes egentlig går godt derudaf, og så pludselig så går man i stå. Og så kan det godt være, at man i lang tid går bare og tænker, nå, men så bliver det ikke til mere. Så lægger jeg den væk, og så prøver jeg på noget andet. Og så kan det være, at der går noget tid, og lige pludselig tænker man, hov, der var en idé her. Så nu kan jeg gøre sådan her, og så kan jeg komme videre. Så det er noget af det sværeste. Det er når man går i stå. Det er lidt ligesom, hvis man er i gang med noget, som man selv synes er enormt sjovt. Og pludselig kan man ikke finde på mere. Så er det sådan lidt, men jeg ved, at det kommer igen. Altså, hvad hedder din første bog, du udgiver? Det er den, der ligger der lige foran dig. Den hedder Tornmark. Det var den første, jeg udgav, som er sådan en roman. Jeg har også udgivet en lidt tidligere, men det var sådan en mere sådan skoleagtig bog, sådan en skolebog, slignende en. Så den er fra 2009, så den er ved at være gammel. Blev den egentlig til et hit, da du udgav den, eller gik der nogle år, før den blev solgt? Den solgte okay, da den kom ud og fik fine anmeldelser. Det, der er vigtigt for en bog, det er, at der er nogen, der skriver om den i avisen. Sådan så folk opdager, at der findes en bog, og kan se, at der er nogen, der har læst den og synes, den er god. Og så får de måske lyst til at læse den selv. Men de fleste bøger, der kommer ud på dansk, de sælger ikke særlig mange eksemplarer. Jeg tror, de måske, hvis en roman sælger omkring 1000 eksemplarer, så skal man være glad. Så mere er det ikke. Så det er ikke ligesom at komme på Spotify og få 1 million visninger. Det er noget helt andet. Når du udgav en af de her bøger, hvilken var en af de så populærste, som der kom meget op i hitten? Det var nok nummer 2. Den, som ligger der, så hedder Mindset. Og den, det var nok den, der har solgt flest eksemplarer. Jeg kan ikke helt huske, hvor mange. Men den fik rigtig mange anmeldelser i de store aviser. Og det gjorde, at der var mange mennesker, der læste om den. Og den er også, det er også en bog, jeg er rigtig, rigtig glad for. For jeg synes, den er blevet mega god. Hvorfor skrev du egentlig om Drakkenberg? Det er jo en lidt anden, en anden slags bog. Fordi det er ikke noget, jeg selv har fundet. Eller det er også noget, jeg selv har fundet på. Men Drakkenberg var en mand, som... Jeg ved ikke, om I kender navnet, men han boede her i Aarhus og påstod, at han var verdens ældste mand. Han var 146 år, da han døde, sagde han. Og det fik han alle mennesker til at tro på, og det gjorde, at han kunne leve af at gå rundt og bilde folk ind, at han var så gammel. Han levede her i Aarhus og døde for over 200 år siden. Og jeg synes, han var så spændende en historie. Det var så spændende en historie om ham, at jeg tog det meget lidt, man sådan ved om ham, og så digtede jeg selv resten. Så det var smadret sjovt. Det gør jo også, at jeg var nødt til at finde ud af en hel masse om, hvordan Aarhus var. Dengang Aarhus var en meget lille by i gamle dage. Det var mega sjovt. Hvad er det bedste ved at være en forfatter? Jamen, i virkeligheden så er det bedste, det er, når man kan mærke, at man har lavet noget, som folk bliver glade for. Hvis nogen kommer hen til en og siger, jeg har læst den og den bog, og jeg synes, det var helt fantastisk, så bliver man rigtig glad. Det er derfor, jeg gør det. Det er simpelthen fordi, jeg synes, at jeg kan selv godt lide, når der er nogen, der fortæller mig en god historie. Og det er også det, jeg gerne vil. Hvis jeg kan glæde andre mennesker ved at lave en god historie, som de bliver glade for, så synes jeg, det er fantastisk. Så det er det bedste. Altså, da du begyndte at skrive, var der så nogen, der troede på, at du ville blive forfatter, altså når du bliver stor? Ja, det var der faktisk. Jeg havde nogle lærere, blandt andet da jeg gik i gymnasiet, de ved,
som sagde til mig, at de synes, at jeg skulle prøve at blive forfatter, fordi de kunne se, at jeg var god til at skrive. Men jeg havde så mange andre idéer i hovedet dengang, så jeg tænkte, at det skulle jeg nok ikke. Men da jeg så som for alvor begyndte at skrive, så havde jeg jo så min kone, som jeg var gift med, og hun sagde, at det kan du sagtens. Det er jeg sikker på, at det nok skal blive rigtig godt. Så hun har altid troet på, at det kunne være godt. Så det er igen det der med at have nogen, der støtter en, ikke også? Det er vigtigt. Kan du fortælle os, når du arbejder alene som en forfatter, er det svært? Det er jo svært at sidde alene med det. Og det er jo svært, fordi man ikke rigtig har nogen at spørge. Altså, jeg kan ikke... det er svært, når man har skrevet en halv bog, at sige til andre, hvad synes du om det her? Fordi den ikke er færdig endnu. Og nogle gange, så kan de jo også... Man kan jo også risikere, hvis de kommer og siger, jamen, jeg synes, du skal lave det fuldstændig om. Og skrive noget helt andet. Og hovedpersonen dur ikke, og find på noget andet. Det har man ikke rigtig lyst til at høre, før man er færdig. Så man er meget alene med det. Jeg plejer at sige, at man skal skrive med døren lukket. Og det er både sådan altså reelt betydning. Man skal have et sted, hvor man kan gå hen og lukke døren, så der ikke er nogen, der kommer og kigger. Og man skal også have et sted, hvor man... Altså, man skal også gøre det sådan i overført betydning, hvis I forstår, hvad jeg mener. At man ikke deler det med andre, før man er færdig, før man er klar til det. Det er en meget vigtig ting. Fordi hvis man gør det, så risikerer man, at det hele falder på gulvet ind i ens eget hoved. Så tænker man, det her det dur slet ikke. Har du nogen råd til nogle nye eller unge forfatter, eller nye mennesker, der vil gerne prøve at være en forfatter? Ja, jeg har rigtig mange gode råd til folk, der gerne vil det. Det vigtigste råd, det er nok, at man skal synes, at det er sjovt. At man skal virkelig have lyst til det, fordi det tager lang tid at blive god til det, så lang tid at få skrevet noget, som er godt nok til, at man synes, at andre kan læse det, ikke også? Og man skal virkelig, man skal tro på det, og så skal man skal synes, at det er sjovt at sidde og finde på og digte sin egen historie. Og så synes jeg, det et andet godt råd, det er at prøve at finde nogen, som man kan gøre det sammen med. Man kan komme sammen i sådan nogle, der hedder skrivegrupper, hvor der er andre, der sidder og også leger med at skrive bøger. Og så kan man udveksle nogle gode råd, og man kan snakke, og man kan sige, hvis man synes, man er klar til det, så kan man spørge de andre, om ikke de vil læse det, man har skrevet. Og så kan man få kritik, så kan de sige, jamen, det er fint, men det der er måske ikke så fint. Og så skal man bare blive ved, fordi der kommer, det er ligesom alle andre ting, hvis der er noget, man virkelig brænder for, så kommer der også et tidspunkt, hvor det ikke er så sjovt, hvor man mister lysten til det. Det er, ligesom, hvis man, det er lidt ligesom, hvis man gerne vil være dygtig til noget sport, for eksempel. Så kommer der også et tidspunkt, hvor man ikke synes, at man rigtig kan følge med, eller man kan ikke helt finde ud af det længere. Og der gælder det om at dels at have nogen, der kan hjælpe en, og dels at blive ved med at kæmpe for, at det nok skal lykkes. Hvordan foregår din arbejdsdag? Jamen, når jeg en gang imellem, så tager jeg ud nogle steder, hvor jeg kan være sådan helt alene og sidde og skrive. Der findes nogle steder i Danmark, hvor man kan komme hen og være, og koncentrere sig helt om at sidde og skrive i en uge eller en måned ad gangen. Det gør jeg en gang imellem. Og når jeg gør det, så er min arbejdsdag typisk sådan, at jeg står op, og så læser jeg det, jeg har lavet dagen før. Og så sidder jeg, fordi så har jeg sådan sovet på det, ikke også? Og så sidder jeg og kigger og tænker, hvorfor gjorde jeg egentlig det her? Det var da tosset, og det burde jeg lave om. Og så typisk så går jeg nogle lange ture i løbet af dagen, når jeg er sådan et sted. Fordi man går og tænker rigtig meget. Jeg bruger rigtig mange, jeg tror, jeg bruger i hvert fald 10 timer på at tænke for hver time, jeg sidder og skriver. Fordi når jeg skriver en bog, så kører det i hovedet hele tiden. Og så sidder jeg og skriver om eftermiddagen, og så sidder jeg måske og skriver om aftenen. Og sådan noget. Så det er meget sådan, så sidder jeg og drikker en masse te. Så det er i det hele taget en vældig hyggeligt, men det er også meget ensomt, kan man godt forestille sig. Hvor meget tid har du overhovedet brugt på alt med at skrive alle de her bøger? Det ved jeg simpelthen ikke. Det har jeg slet ikke talt sammen, men altså typisk så i gennemsnit så arbejder jeg på en bog i cirka 2 år. Og det er jo så ikke hver eneste dag hele tiden, jo. Det er jo så nogle timer om ugen. Så det er svært at sige, hvor lang tid det tager. Men det tager nok, altså. Hvis jeg kunne pakke det sammen, så ville det nok tage 4 måneders fuldtidsarbejde at skrive en bog. Det tror jeg. Jeg vil gerne takke dig, at du kom herind i vores studio. Og det var virkelig dejligt at møde dig.
Tak lige måde. Det var rigtig hyggeligt at snakke med jer.